Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal vi sige godnat til gutterne, og ham her han er i gang med at trade. Og så er der en, der spiller lidt CS. Men vi skal starte ud af e-sport-lokalet. Her har vi selveste Clemen, som sidder og spiller Genesis. Hvad hedder han? Mr. Alberte herovre, som sidder og spiller Genesis på min computer. Hvad snakker du Og så herover har vi Madsen, der også sidder og spiller Genesis med de andre to tosser. Hvad vil du sige til vloggen? Godnat. Han siger godnat, sige lige på fransk. Nej. Je m'appelle Frikadelle. Nå, men videoen den gik lige i hat og briller. Det er så godt. Ja, så godt alle sammen. Frederik vil gerne være med til vloggen. Vi er i gang med at lave en YouTube-kanal nu. Så har vi lige vangen med sidequest. Det tror jeg da i hvert fald. Vi laver lige ulykker. Vil du være med? Så har vi Ravborgmusen. Og så har vi Spand. Det nu skulle være. Det gider vi ikke. Så vi vil bare sige totalt godnat med jer alle sammen derude til mine 5 milliarder følgere derude.